Hey Hans, nu er jeg bare ved at kigge på fræseren, så tænkte jeg, at jeg vil lige prøve at vise dig det der problem, du snakkede om, at det er svært at få MK4 værktøjerne ud af fræseren. Og jeg vil lige prøve at vise dig den der kontramøtrik, som jeg snakkede om. Det er muligt, du har den, og så ikke synes, at den er brugelig, men jeg vil i hvert fald lige prøve at vise dig det. Nu har jeg monteret mit vertikale hoved på, så derinde bagved sidder der jo et stykke tandhjul, som er sat ind i den langsgående spindel her med en MK4. Og på bagsiden herom af fræseren, der er der dels den der trækstangen, som trækker den på plads, som så gør, at den er svær at få ud. Men så er der den her ekstra møtrik her, som er ligesom sådan en bøsning med gevind på udvendig side her. Og nu vil jeg lige trække den her af. Og men det, der sker, når du løsner den der, det er jo, at den på et tidspunkt kommer ud af MK4 gevind derhen i den anden ende. Og på et eller andet tidspunkt, så støder den her kant, som er her på stangen her, den viser jeg dig lige her. Så støder den kant ind i den her møtrik. Så støder den kant ind i den møtrik. Og da den møtrik, den er med udvendig gevind her, så vil jeg skrue den her ind af og den anden ud af. Så trækker du, så støder de sammen, de her to, og ved at skrue den her ind af, så kan du altså skubbe MK4-bolden ud. Det giver lige sådan en knald på et tidspunkt, men jeg klarer det som regel med to 8-tommers svenskknøgler her. De kan sådan lige gribe omkring den her, og det bræk, der er på de to 8-tommers svenskknøgler, det er altså nok til, at den går fra hinanden. Så i stedet for at investere i en SK50 eller hvad de hedder, som du talte om, så er det her måske en løsning, der kan trække den investering lidt længere. Jamen det var det hele.